hysterisk stemning, der bliver stillet op her I Millennium Stadium, inden Joe Calzaghe for 20. gang skal forsvare sin VM-titel mod Peter Manfredo Jr., hvis han var verdensmester I kickboxing I sin tid. Sports Network in association with the Tournament of Contenders and www.frankwarren.tv is proud to present the main event of the evening, 12 rounds of boxing for the WBO Super Middleweight Championship of the World. Sponsored by the News of the World, Big on Boxing, Rockstar Energy Drink, Party Like a Rockstar. Joe Calzaghe, 42 kampe, 42 sejre, 31 af de 42 sejre vundet på knockout. General Secretary Simon Block, World Boxing Organization and President Francisco Paco Barcarcel. At ringside, the three judges scoring this contest on the 10-point system from Canada. Harry Davis from Puerto Rico, Jose Rivera, and from Belgium, Andre Van Gotembre. Inside the ring, fantastic stemning here in charge of the action Millennium Stadium. From Birmingham, England, Terry O'Connor. And now, for the 35,000 fans here in Millennium Stadium, Cardiff, Wales. And for the millions watching around the world on television, ladies and gentlemen, let's get it! Let's get ready to rumble. Reality stjernen Peter Manfredo her, og The Contender er fra et reality show klar til reality virkelighed mod Joe Calzaghe. I ringhjørnet har Peter Manfredo fra Gamsenvikke, Freddie Roach, hans dygtige og valgte træner, der I gang med at forberede Oscar De La Hoya til kampen mod Floyd Mayweather I maj, men han har sin far, Manfredo Senior, og så sidder Super Ray Leonard sidder med lige nede ved ringside og klar til at give besætter den tidligere verdensmester, som har trænet Peter Manfredo blandt andet op til The Contender Team I serien I USA. Frank Warren tilbage I baggrunden. Joe Calzaghe, Mikkel Kesslers ønskemodstander, kommer de nogensinde til at møde hinanden? For halvanden til to år siden ville jeg have sagt, at Joe Calzaghe havde gode chancer I dag, efter at have set Mikkel Kessler I de seneste kampe senest mod Librado Andrade, der må jeg sige, at Kessler er efter min mening den bedste supermellemvægter I verden I øjeblikket. Men, det der 35.000 tilskuere, der garanteret uenige med mig I her I Millennium Stadium. Joe Calzaghe's bedste kamp var kampen mod Jeff Blasey, som vi har sat sportsseere kunne følge for et års tid siden. Og I den sidste kamp, ja, der skuffede han mod Sergio Biga, vandt på point, men var ikke overbevisende. Blasey-kampen I marts I fjor var et brag af en kamp. Amerikaneren med det farlige venstre hook blev fuldstændig klædt af Joe Calzaghe. Peter Manfredo klar under tippet. Okay. 50-1 Calzaghe favorit hos nogle bookmakers, hos andre kun 8-1. 12 runder venter, men munddorten går så langt. Manfredo en hårdslående mand med et farligt højre hånd, men uden en specielt god defensiv. I de kampe, jeg har fulgt ham I og set ham I, jeg har set 3-4 af hans seneste kampe, ja, der har han vist store blokken, som han også masser imod. Calzaghe, højrefodsbokseren Calzaghe her, har fordel I både højde og rækkevidde. Calzaghes største fjende Father Time, altså tiden. Calzaghe har rundet de 35 år,
altså næsten 10 år ældre end VM-udfordreren. Men Calzaghe, pas på den højre hånd, Manfredo har. Manfredo har nok outbesejret sine to sidste modstandere, Joe Spiner og Scott Pemberton. Scott Pemberton, der bestemt, selvom han er en gammel herre, ikke kan have hvem som helst. Joe Calzaghe blev verdensmester for 10 år siden ved at besejre Chris Eubank. Calzaghe fanger med en dyb venstre, og Manfredo lukkede op i tårerne i ringen hjørnet. Manfredo forsøger at finde plads til den højre hånd. Der er langt ind, når højrefodsbokseren Calzaghe udnytter sin rækkevidde. Men prøv at se her, hvor åben Manfredo er. Calzaghe har faktisk en ting, han har været verdensmester i 10 år i VBO-regi. En ting er, at han har vundet alle sine 42 professionelle kampe. Men han har ikke tabt en kamp siden 1990. Det er 17 år siden, og det var som juniorbokser, hvor han tabte på udebane som amatør i Prag. Da han tabte den kamp, gik han ud til sin træner og sagde, det ønsker jeg aldrig mere at prøve i min karriere. Det var den sidste kamp, jeg kom til at tabe i mit liv, og indtil videre har det holdt stik. Ja, ja, en taktisk første omgang med Calzaghe dominerende med sin lange højre hånd. Optag dit yndlingsprogram. Uden videobånd eller timer. Sæt Viasat Plus til at optage med et enkelt tryk. Underholdning på dine vilkår. Ja, jeg havde håbet at se Sugar Ray Leonard helt oppe i ringhjørnet, den tidligere verdensmester Marvin Hagler besejrer for mange år siden. Det var også bebudet, men indtil videre så sidder Leonard nede ved ringside, lidt længere nede som rådgiver for ham. Det kan være, at han får mødes op lidt senere hen i kampen. Anden omgang. Og hvilken stemning i Millennium Stadium, det hele koger. Han er svært ved at komme ind med højrehånden Manfredo, som man ofte ser det, når en venstrefodsbokser møder en højrefodsmand. Og Calzaghe passer indtil videre pænt på sig selv. God serie her med højrehånden. God dyb højre. Det er meget, han har fået lov at svare igen indtil videre, Manfredo.